Velkommen til Synshandicappedes teknik, tip og anmeldelse. Abonner på kanalen og aktiver notifikationer, så du ikke kan glip af fremtidige videoer. Her vil jeg nu vise dig, hvordan du venter voice-over-kommandoer. Det har kun lavet sig gøre, siden iOS og iPad OS 13 blev frigivet. Så først og fremmest, så skal du ind i voice-over-indstillingerne på din iPhone eller iPad. Indstillinger. Voice-over. Overskrift. Flyt nu fokus hen til punktet kommandoer. Indtast søgetekst. Kommandoer. Knap. Double tap her. Alle kommandoer. Voiceover. Knappen tilbage. Kommandoer. Overskrift. Alle kommandoer. Knap. Berøringsbevægelser. Knap. Men først der kan du så vælge at trykke, og så kan du se alle tastaturer og berøringsbevægelsesgenveje. Vi starter med berøringsbevægelser. Berøringsbevægelser. Knap. Trykker her. Tryk. Indvendt kommandoer. Knappen tilbage. Berøringsbevægelser. Overskrift. Søg. Søgefelt. Og så skal vi finde en genvej, vi gerne vil ind. Og nu kan vi lige høre dem, der kommer ind til den genvej, vi gerne vil ind, der kommer. Tryk. En finger. Overskrift. Enkelt tryk med en finger. Læs emne op. Utydeligt. Tryk to gange med en finger. Aktiver. Utydeligt. Tryk tre gange med en finger. Aktiver. Knap. Nu bemærker I jo, de to første siger den utydeligt. Det er så meget standard funktioner, som du så ikke kan få lov at ændre. Men den her, tryk tre gange for at aktivere. Den vil vi gerne ændre til. Eksempelvis. Annuller. Knap. At man går tilbage. Indtast søgetekst. God. Gå tilbage. Ja. Advarsel. Bevægelse er i brug. Bevægelsen er tildelt en anden kommandoaktiver. Annuller. Knap. Tildel. Knap. Den tildeler vi stadigvæk. Indstillinger. Overskrift. Nu sker der det, når jeg trykker. Tryk to gange med to fingre. Tre gange. Tryk. Knap. Alle kommandoer. Voiceover. Knappen tilbage. Så går den tilbage. Man kan vælge mange forskellige ting her. Men muligheden for at vælge eksempelvis et tretryk eller er til stede. Man kan også vælge, hvad der vil ske, hvis du svirper om hovedet. Venstre med to fingre eller højre med to fingre. Kommandoer. Overskrift. Så springer vi til tastaturbevægelsen. Tastaturkommandoer. Tastaturen nej. Knap. Tastaturen nej. Kommandoer. Knappen tilbage. Her vil jeg gerne ændre en, der hedder emneresumé. Indtast søgetekst. Læs. Læs emneresumé. Stort P. Double tap her. Advarsel. Tastaturen nej. Og med dit tastatur trykker du nu den genvej, du gerne vil have, det skal være. Her vælger jeg, det er voiceover-tasterne og komma. Komma. Indtast annuller. Okay. Knap. Slet, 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 slet. Punktum. Det bliver lige punktum i stedet for. Okay, okay, knap. Okay. Indstillinger, overskrift. Det, der sker nu, når jeg trykker voiceover punktum, det er... Søg, søgefelt. Nu læser den fokusets emne op. Søg. Så hvis jeg flytter fokus her. Tastaturen nej, overskrift. Tastaturen nej, overskrift. Øverst i midten, miniatyrregel. Eller... Rediger, knap. Her hvor jeg står og redigerer. Så hvis jeg nu er lige er lidt usikker på, hvad jeg er, og vil vide det, så kan jeg trykke voiceover punktum. Rediger, knap. Øverst i højre hjørne, miniatyrregel. For at springe ud af det her, så kan vi jo eksempelvis vælge at trykke tre gange med en finger. Alle kommando, voiceover, knappen tilbage. Tale fra. Det var måden, hvordan du ændrer voiceover kommandoer på iOS og iPad OS. Smid gerne et like, hvis du kunne lide videoen. Hæng på, til vi ses i næste. Peace.